Flot ud, René. Jeg bare helt til bare blive med. Det er altid nemt bagfra. Ej, tør du, René? Jeg synes, du er modig. Oh my god! Ej, hvor er du god. Og det lille hav. Som det var af. Ej, nu er der hvor må det være koldt. Vi kan se, at jeg snakker. Ej. Kæft, hvor må det være koldt, mand. Ej, det så virkelig pænt ud. De har fedt kommenteret Ja, herfra. hvor vores Kalle henne? Det er godt for blodomløbet her. Ej, hvor er det livet. Øj, jeg knasker med en. Satan. God røv. God weekend. Hvad er vandet? 2 grader ligger der og flyver. Jeg er ude som her. Hvem skal så i vandet? Jeg ved det. Kom her, helt i forhold, du kan vide. Det er Markus, han har ikke noget tøj på. Ej, hvor må det være koldt. Fucking koldt. Ej, han er nederen. Det er ligesom Bambi on ice på et vand. Det havde været modigt til noget godt. Nu drukner du ikke. You can do it. Nu ryger han i. Han har aflevet i der. Au.